Velkommen til det her case-studie. I dag kommer jeg til at gennemgå, hvordan vi hjalp en webshop i interior design nichen med at opnå en årlig omsætning på mere end 45 millioner kroner på bare halvandet år. Case-studiet det er inddelt i 4 dele. Først en intro til samarbejdspartneren og hvem de er. Derefter kommer jeg til at dykke ned i det arbejde, vi har lavet. Efter det, så kommer jeg ind på nogle konkrete læringer og indsigter, som vi har taget med fra samarbejdet. Og til sidst, der præsenterer jeg nogle resultater. Helt konkret så kommer jeg ind på, hvordan vi kom profitabel fra start med Teague New Yorks betalte annoncering, uden at de tidligere har annonceret. Jeg kommer også ind på, hvordan vi brugte influencer marketing, Pinterest og Meta i samspil, og hvorfor den her strategi den er så enormt effektiv. Derudover så kommer jeg ind på, hvordan vi byggede brand og differentiering i et af verdens mest konkurrenceprægede markeder, nemlig det amerikanske. Og til sidst så viser jeg, hvordan vi brugte zero-party data til at opnå konkrete målgruppeindsigter, der gjorde, at vi kunne optimere effekten af Teagues marketing. Mit navn det er Kasper Råhauge, og jeg er co-founder af marketingbureauet Adflair. Vi er et e-commerce specialiseret marketingbureau, der hjælper webshops med at vækste ved hjælp af paid social, paid search, influencer sourcing og strategiarbejde. De virksomheder, der typisk henvender sig til os, det er webshops, der har brug for en bureaupartner med en dybdegående forståelse for at drive e-commerce. Et fællestræk for mange af dem er, at de tidligere har arbejdet med bureauer, der har spredt deres viden ud på tværs af brancher. I Adflair der er vi 100% e-commerce specialiseret, og det betyder altså, at vi virkelig forstår, hvad der skal til for at rykke nålen i et e-com brand. Teague New York det er en virksomhed med fysisk butik og webshop baseret i Brooklyn i New York. De lever af at sælge skandinavisk interior design, herunder designmøbler fra mærker som f.eks. Montana, Hey, Antradition og Omhu, som er et brand, vi faktisk også har samarbejdet med. Da Teague tog kontakt til os i 2023, der holdt de til i en lille pop-up shop for lokale designere. Og på det her tidspunkt havde deres founder Caitlin arbejdet målrettet i et år på at opbygge et produktkatalog bestående af produkter fra de fedeste skandinaviske interior design brands. På det her tidspunkt var Teague lige blevet færdig med at bygge deres webshop, og de vidste altså, at den her digitale del af forretningen var noget, de virkelig gerne ville sætte ind på. Så da Teague New York kom til os, der havde de altså en vision om at blive en foretrukne retailer inden for skandinavisk interior design i hele New York-området. Udfordringen var, at Teague manglede en samlet strategi og handlingsplan for markedsføringen af deres nye webshop. Dog udmærkede Teague sig ved at have en dybdegående forståelse for branding, æstetik og ikke mindst et virkelig passioneret kendskab og kærlighed til de her skandinaviske interior design brands. Derudover så har Teague en founder, som var villig til at steppe ud af sin comfort zone og have tillid til vores proces, hvilket er noget, hun er rigtig glad for den dag i dag. Målsætningen for samarbejdet var derfor helt klar. Vi skulle have webshop-delen op at køre, og det kommer jeg til at vise dig, hvordan vi gjorde med vores framework, som i store træk kan udgøres af de her 4 faser, som er vores go-to-market-strategi og positionering, funnels, content og tracking, fra annoncering til indsigt og til sidst skalering og optimering. For at kunne levere de bedste resultater i markedsføringen, er det altså vigtigt, at der laves et solidt grundarbejde. Hvorvidt din markedsføring er effektiv eller ej, det afgøres langt før du smider kreativer og copies ind i din annoncekonto. Første led i alle samarbejder hos Adflair, det starter derfor med, at vi kigger på en samlet go-to-market-strategi, hvor vi blandt andet kom ind på Teagues brandambitioner og vision. Her dykker vi ned i, hvordan Teagues selvopfattelse var som brand på det her tidspunkt, og hvad det var for en retning, de gerne ville hen i. På baggrund af det her arbejde, der kunne vi både kortlægge styrker og svagheder i deres daværende positionering, og så få defineret, hvad det var for nogle områder, der skulle danne grundlag for den videre strategi. Det næste trin, det er produktudvælgelse og value proposition. På det her tidspunkt, der var Teague helt nye på webfronten, og det betød også, at datagrundlaget og mængden af historisk læring var virkelig begrænset. Dog havde Teague allerede nogle produkter, som havde en smule organisk efterspørgsel, hvilket var med til at give os et hint om, hvilken ende af deres produktsortiment vi skulle starte med at push. Og i den her proces, der er det altså nogle af de vigtigste ting, der bliver afklaret i markedsføringen overhovedet. Og her spiller rækkefølge en ret stor rolle. Jeg ser mange webshops distribuere deres marketingindsats jævnt ud over deres produktkatalog, i stedet for at fokusere på de produkter, der allerede har et stærkt proof of concept. Diversificering det er vigtigt, men det skal også være på det rigtige tidspunkt. En anden klassisk fejl, det er at starte sin annoncering med produkter, som har rigtig lange købsrejser, eller som ikke driver profit fra første salg. I det første eksempel, hvor at det er et produkt, der har en rigtig lang købsrejse, jamen der forsinker du både dine læringer fra annonceringen og dit cashflow med den tid, der går fra du har annonceret til din målgruppe, til det rent faktisk køber dit produkt. Og det kan altså gøre det rigtig svært at skalere. I det andet tilfælde, hvor man annoncerer produkter, der ikke driver profit fra første salg, jamen der hægter du hele din annoncering op på en fremtidig teoretisk livstidsværdi, hvor du altså ikke nødvendigvis kan validere nu og her, om kunderne de kommer igen og rent faktisk realiserer den her værdi. Og begge dele gør det altså virkelig svært at skalere. En anden vigtig ting er at have en realistisk tilgang til sit budget og prioriteringen af kanaler. Jeg ser flere annoncører, der gerne vil på både Meta, Pinterest og TikTok og Google, men de har ikke engang fået én kanal til at fungere effektivt endnu. Hvis det er sådan, at man har fordelt sin annoncering på tværs af flere kanaler, og ikke har fået én kanal til at fungere sådan rigtig effektivt endnu, så kan det i rigtig mange tilfælde give bedre mening bare at fokusere helt ind til benet på enten Meta eller Google, og så bygge ud derfra, når det er, man har fået det til at fungere. Det næste trin er market research for at afdække behov og pain points. Her starter vi helt inde ved kernen med den ideelle kundeprofil, altså Teagues, ICP's, desires og pain points. Og her taler vi om de 2 stærkeste drivkræfter inden for forbrugerbeslutninger. Desires handler om drømme, aspirationer og det liv, som din ICP stræber efter. Altså hvad er det, de gerne vil opnå, og hvilken version af sig selv drømmer de om at blive.
Et produkt, det kan ikke kun løse et problem, men det kan også være en genvej til en følelse, en oplevelse eller en forbedret livsstil. Modsat, der arbejder vi også med pain points, som repræsenterer de problemer, frustrationer og negative ting, som din ICP kan opleve. Et eksempel på det her er Netflix, der løser frustrationen i, at man skal bruge tid, energi og penge på at løbe ned i Blockbuster og hente en film, hvor at Netflix de har gjort det muligt bare at betale fast for et streamingabonnement, og så kan du altså opnå det samme, som du kunne ved at betale penge ned i Blockbuster, men bare uden at opleve de her pain points, som der er ved at skulle hente filmen i Blockbuster. Arbejdet med den her market research og forståelsen for ens ICP er altså et af de vigtigste elementer overhovedet i den her indledende del af et samarbejde. Al eksekvering, der laves senere hen, er reelt set bare en forstærkning af det her grundarbejde, og mængden af tid og energi, der er lagt i den her del af samarbejdet, bliver altså også meget, meget tydeligt senere i processen. Det sidste trin, det er budget og ressourcer. Og her snakker vi ikke kun om, hvor meget budget, der skal allokeres til de forskellige kanaler, eller hvor mange penge, der skal bruges på content. Her har vi også et fokus på, hvilke interne ressourcer i form af f.eks. personale, som kan bruges som led i den samlede strategi. I Teaks tilfælde, der blev der løbende ansat, så der havde vi et kontinuerligt fokus på at få integreret dem i strategien og udnytte deres kompetencer bedst muligt, så vi alle sammen arbejdede i den samme retning og havde en fælles forståelse af, hvor det var Teak, de var på vej hen. Videre til næste fase, som handler om eksekveringen. De 3 vigtigste ting i digital marketing i 2025 er uden tvivl din funnel, dit content og din tracking. Digital marketing det afhænger i højere grad end nogensinde før af AI og machine learning. Meta og de andre kanalers algoritmer er ekstremt powerful, men de er aldrig nogensinde mere powerful end kvaliteten af den data, vi fodrer dem med. Det betyder også, at det er helt essentielt, at man sender de rigtige signaler tilbage til kanalerne, og derfor fik vi opsat et tracking setup af de allerhøjeste standarder, hvor vi blandt andet gjorde brug af server-side tracking, webhook events og session enrichment. Vi fik også opsat noget, som rigtig mange webshop-ejere de overser, nemlig server-side tracking til Klaviyo, hvilket er noget, man virkelig kan få meget ud af, hvis man i forvejen har mange subscriber og har nogle gode e-mail flows. Det her det er især vigtigt i USA, som Teak jo er i, da der er ret brede sådan, kulturelle rammer for, hvad man kan tillade sig i sin e-mail marketing. Der kan man altså gå rimelig aggressivt til værks, så det er altså virkelig noget, der batter at få sat op i det amerikanske marked. Med fundamentet på plads var næste step content. En af de største fejl, jeg ser brands lave, er at være alt for lower funnel fokuseret. De bruger content, som antager, at kunden allerede kender til værdien af produktet og går altså direkte efter konverteringen. Når vi laver annoncering i AdFlare, så er vi grundlæggende fokuseret på, at hver del af vores funnel skal tjene et formål. Et eksempel på det her, det er, at vi aldrig forventer, at en top funnel annonce skal drive en masse konverteringer, eller omvendt, at en bottom funnel annonce skal drive en masse billige kliks fra nye mennesker. På den måde er vi i stand til at opdele vores annoncering i flere siloer, og ved altså altid, hvor det er, vi skal sætte ind, hvis det er annonceringen, den ikke performer. Interior design nichen, den er meget visuel og drevet af inspiration, og det betyder også, at USP'er, features og logiske argumenter ikke fylder særlig meget i den indledende del af købsrejsen. Med andre ord, så var der altså behov for at lægge rigtig meget energi i målgruppens desires frem for deres pain points i de øvre awareness-stadier. Det her det gjorde vi ved at lægge et stort fokus på design og æstetik, og vi udarbejdede altså en inspirationsbaseret strategi, hvor det var helt essentielt, at annoncerne ikke lignede klassiske annoncer, men nærmere føltes som organiske opslag, som målgruppen selv kunne finde på at gemme, like eller dele med venner og familie. Strategien byggede vi op om creator content fra både UGC creators og influencers, som allerede havde et audience i interior design nichen. Det var creators, som blev nøje udvalgt ud fra engagement, niche og æstetik. En af årsagerne til, at influencer content det er så enormt effektivt, er fordi det ofte ikke føles som en annonce. Forbrugere de elsker at købe, men de hader, når du prøver at sælge noget til dem. Influencer content i høj kvalitet, jamen det rammer et sweet spot mellem at sælge og inspirere, og driver derfor forbrugerne til selv at tage en beslutning, i stedet for at føle, at man tvinger noget ned over hovedet på dem. Det inspirerende content blev brugt både på influencernes egne profiler, hvor det genererede flere millioner af visninger, og pludselig tiltræk et kæmpe inflow af creators, som vil samarbejde med Teak. Blandt andet store personligheder som Disney-stjernen Miley Cyrus' lillesøster Noah Cyrus, som gerne vil arbejde med Teak, fordi hun havde set noget af det her fede influencer-content. Og det stillede os altså i en position, hvor vi lige pludselig havde et helt andet forhandlingsgrundlag med de her creators. Når det er, at de kommer til os, i stedet for at vi opsøger dem for et samarbejde, jamen så har vi et langt bedre forhandlingsgrundlag. Derudover så blev indholdet brugt i den betalte annoncering på både Meta og Pinterest, hvor vi altså i store træk går op i at inspirere og vise målgruppen de her produkter, som Teak forhandler. Der er 3 forskellige fordele i at bruge det her influencer-content. Den første fordel, det er, at forskellige creators maksimerer udnyttelsen af creative targeting. I gamle dage, der brugte vi rigtig meget tid og energi på at selv gå ind og lave målretning i vores annoncesæt på de forskellige annonceplatforme. I 2025, der er meget af læring på annonceniveau, hvilket betyder, at det er virkelig effektivt at have content, som er meget diverst og forskelligt. Når vi bruger forskellige creators, for eksempel en creator med streetwear-stil, så rammer vi et publikum, der både interesserer sig for streetwear-stil og en mere urban kultur,
Hvorimod, hvis vi bruger en familiemor i Queens, jamen, så åbner vi op for et audience, der går mere op i funktionalitet og børnevenlige løsninger og ting, der relaterer til familiemorens liv. Fælles for begge creators er, at de interesserer sig for interior design, men de skal rammes med 2 vidt forskellige typer af content, før det vækker interesse. Og det kan vi altså udnytte ved at bruge forskellige creators, som har den samme grundinteresse, altså interior design, men som er vidt forskellige. På den måde kan vi dykke dybere ned i flere audiences. En anden fordel, det er, at content fra forskellige creators gør det nærmest umuligt ikke at fylde noget i målgruppens bevidsthed. Når det er, vi bruger flere creators, så giver det en følelse af, at produktet eller brandet det er til stede overalt, og så ved folk også, at det er noget, de skal være opmærksom på. Her der låner vi også den relevans, som de forskellige creators de har i forvejen, og spiller altså på en følelse af FOMO. Det giver en enorm god branding-effekt, at folk forbinder brandet med de influencers, de har set lave kampagner. Og det virker også til at sluse folk længere ned i vores funnel, hvor både kanalmixet og typen af content bliver udvidet, så det bliver lidt mere kommercielt. Den sidste store fordel ved, at vi med Influencer Collabs laver den betalte markedsføring, det er, at vi kan låne creatorens troværdighed. Det kan sagtens være, at vi kan lave content i lige så høj kvalitet som en creator, men til billigere penge, eller ved at bruge en UGC-creator lave det samme content endnu billigere. Men når det er, at vi bruger en influencer, så låner vi den tillid, som influenceren har hos sit eget audience, og som audience allerede har til creatoren. Og når vi kombinerer det her med den betalte annoncering, og når ud til nye mennesker, jamen så gør det altså bare en kæmpe fordel, at creatoren allerede, eller at målgruppen allerede ved, hvem det er, creatoren er. Det her det er så effektivt, at vi ikke er bange for at gå ud og betale for collabs, eller betale for paid-rettigheder, så vi kan bruge det i den betalte annoncering. For vi kan se sort på hvidt, at når det er, vi bruger creators, som er genkendelige, jamen så stiger performance. I det øverste awareness-stadie, der er vi primært fokuseret på stories og reels. Derudover så er det primært hook rate, engagement, CTR og CPM, som vi ligesom fokuserer på, for her der er vi ikke interesseret i at have en tårnhøj ROAS, men vi er blot interesseret i at komme ud og inspirere og vise folk, hvem Teak er, og hvad det er for nogle produkter, de forhandler. I det næste awareness-stadie, solution og product aware, der har folk stiftet bekendtskab med Teak, og vil unægteligt have paraderne længere nede, end før de kendte til dem. Det betyder også, at vi kan tillade os at kommunikere lidt mere kommercielt til målgruppen, som har været igennem de øvre og lidt mere inspirationsdrevne awareness-stadier. Det betyder på ingen måde, at det content, vi præsenterer for målgruppen, skal være kedeligt eller uinspirerende. Derfor der gjorde vi brug af noget mere salgsfokuseret influencer-content, hvor creatorsne de var blevet briefet i at gøre det mere produktfokuseret. Her blev der fokuseret på en mere sælgende og direkte copywriting, da vi jo ved, at folk i det her stadie er interesseret og potentielt er i markedet for de produkter, som Teak forhandler. Så nu har vi i vores top funnel ligesom brudt barrieren, og vi er ikke bange for at virke mere sælgende nu. Udover mere kommercielt influencer content, så producerede Teak også noget employee-generated content, som også var mere produktfokuseret, men som fortsat havde fokus på at være engaging og inspirerende. I det her stadie, der tilføjer vi også Google som kanal. Folk, der allerede er product og solution aware, er allerede bevidste om, at de har et problem eller en desire, og de er på udkig efter den bedste løsning til deres behov. Og her der er Google altså enormt effektiv, og der bør man være synlig som retailer. I det mellemste awareness-stadie, der udvider vi mixet af formater lidt mere. Der kommer lidt mere fokus på at gå kommercielt til værks, og det vil sige, at der også bliver brugt lidt mere copywriting og lidt mere salgsfokus i copywriting, hvilket betyder, at feed-placeringerne også begynder at fylde mere. I forhold til metrikker, jamen, så kigger vi primært på cost per click, CPM, ads to cart og ROAS. I det her stadie, der brugte vi blandt andet UGC lavet af Teaks kernemålgruppe. Helt konkret så fik vi en content creator ned i den fysiske butik til at producere noget indhold, hvor man følger hende igennem butikken. Det giver både noget inspiration og fungerer også som en opfordring til at komme ned og handle fysisk. Derudover så skaber det også noget tillid og troværdighed. I et land som USA, hvor der er rigtig mange mennesker, der har dårlig erfaring med at handle på dropshipping-butikker, der giver det altså noget tillid at vise, at man har varerne på lager i en fysisk butik. I det nederste awareness-stadie, der har vi et øget fokus på feed-annoncer. Vi arbejder rigtig meget med copywriting og offers, og her er vi primært interesseret i at måle på ROAS og conversion rate, fordi vi er interesseret i at tage så meget af den varme trafik og dem, der er helt varme i målgruppen, og konvertere dem. På den måde fik vi altså integreret arbejdet med influencers på tværs af hele vores funnel, så vi ikke var afhængige af influencerens organiske reach for at få succes med markedsføring. Ved at implementere indholdet i den betalte annoncering, der fik vi opbygget det her super stærke feedback loop, hvor vi havde mulighed for at squeeze mest mulig værdi ud af hvert eneste samarbejde, som vi lavede. Samtidig så fik vi det her konstante feedback loop, hvor vi hele tiden havde mulighed for os at teste creatorsnes content i det betalte. Den her strategi gjorde, at Teaks markedsføring var enormt relevant for deres målgruppe, og gjorde, at de rent faktisk interagerede med indholdet.
Når folk de interagerer med dine annoncer på Meta, jamen så rangerer annoncerne også højere i Metas auktion, og det betyder altså, at du vil få en lavere CPM og nå ud til flere mennesker til en billigere pris. Indholdet det bliver også brugt på Pinterest, som spiller en virkelig vigtig rolle i hele det her setup. Interior design nichen og Pinterest passer altså sammen fuldstændig som hånd i handske, fordi målgruppen, der er i markedet for Teaks produkter, i forvejen bruger rigtig meget tid på Pinterest. Og folks state of mind, når de scroller på Pinterest, det er altså meget anderledes, end når de bruger tid på f.eks. Facebook og Instagram. Inde på Facebook og Instagram, der er folk typisk inde for at blive underholdt eller se, hvad deres venner laver. På Pinterest, der er folk aktivt i inspirationsmode, hvor de for eksempel udforsker forskellige kategorier inden for interior design. Langt de fleste søgninger, der laves på Pinterest, det er ikke brandsøgninger, men helt generiske søgninger, som for eksempel flotteste sofa eller bedste spisebord. Og derfor så har man også som brand en helt unik mulighed for at introducere sig selv lige nøjagtigt i det øjeblik, hvor folk er mest modtagelige over for nye produkter inden for en given kategori. Der er rigtig mange brands, der har svært ved at drive Pinterest profitabelt. Grunden til, at vi kan slippe afsted med det, det er fordi vi ved, at formålet med annonceringen ikke er at lave direkte salg endnu. Vi ved, at det robuste tracking setup, som vi har sat op tidligere, jamen det skal nok fange dem, der kommer ind fra Pinterest, og så kan vi gå mere kommercielt til værks på de andre platforme. På den måde fik vi altså indkøbt relevant og kvalificeret top-funnel-trafik over på Pinterest til CPM-priser 40% billigere end på Meta. I et setup som Teaks, hvor at contentfornyelsen og mængden af test er høj, der er det vigtigt, at vi har en struktureret tilgang til den betale annoncering. Derfor så arbejder vi med et setup, hvor der ikke er noget som helst, der er tilfældigt. Først og fremmest så arbejder vi med en testing-kampagne, som vi bruger til at teste de nye kreativer. Langt størstedelen af de impressions, man får på de forskellige annonceplatforme, de ser ikke længere af dine annoncer end 3 sekunder. Derfor kan jeg rigtig godt lide at have 3 forskellige hooks til den samme annonce, når der er tester en annonce, for at være sikker på, at vi ikke kasserer en god annonce på baggrund af et dårligt hook. Man kan også i et vist omfang bruge det her til at modstå creative fatigue, hvis man i en periode ikke har mulighed for at producere så meget content. Ved at tage sine bedst performende annoncer og udskifte hooket, jamen så kan man rent faktisk komme forbi folks "jeg har set det her før" filter inde på de forskellige annonceplatforme, og dermed få en ny chance for at præsentere hovedbudskabet, altså selve kroppen af din annonce til dem. Når vi tester, så er vi primært interesseret i at teste på en masse forskellige content. Vi bruger altså ikke tid på at sidde og teste headlines eller forskellige copywritings, med mindre at det har at gøre med et konkret offer nede i vores bottom funnel. Når de forskellige annoncesæt med nye annoncer har fået lov til at køre, og vi kan se, om de performer over kontoens benchmarks, som i eksemplet her, hvor annonce 1 med hook C og annonce 2 med hook D, de performer over kontoens benchmarks, jamen så kopierer vi dem med post-ID og flytter dem over i vores scaling-kampagne, som er der, hvor den primære annoncering kører, og hvor vi altså bruger langt størstedelen af vores budget. I scaling-kampagnen, der kører vi med bred målretning, og sørger altså for at give algoritmen mulighed for at arbejde. Udover det, så sørger vi for at få fyldt godt op med forskellige kreativer i forskellige formater og til de forskellige placeringer. Der er rigtig mange annoncører, som har et stort fokus på de klassiske formater, som f.eks. video og billede i 9:16 og 4:5, hvor at man altså kan få rigtig meget ud af at tilføje blandt andet Instant Experience, Collection Ads, karuselannoncer og Advantage Plus katalogannoncer, fordi forskellige mennesker reagerer forskelligt på forskellige formater. Jeg er særlig fan af Instant Experience, som altså er det her format, hvor du kan åbne en collection-side, hvor du kan præsentere dine produkter, uden at modtageren rent faktisk skal til at ind og load din hjemmeside og eventuelt en cookie pop-up eller et nyhedsbrev pop-up. Men modtageren kan lynhurtigt komme ind på den her Instant Experience og rent faktisk udforske præcis det, de gerne vil se. På den her måde undgår man altså rigtig meget friktion i det her med at give modtageren mulighed for at udforske de produkter. I meta-annoncering der er det stort set altid en god idé at have fokus på konsolidering. Metas algoritme er så god og effektiv, at det sjældent kan betale sig at prøve at udkonkurrere den ved at fordele sin annoncering ud på forskellige annoncesæt. Min erfaring er, at det i langt de fleste tilfælde bedre kan betale sig at tage alle sine annoncesæt og rent faktisk samle dem i et konsolideret annoncesæt. På den måde så får du alle dine learnings, alle konverteringerne bliver sat ind igennem det samme annoncesæt, og her giver du altså Metas algoritme langt bedre mulighed for at optimere efter din ICP. Som du kan se på billedet, så det der i langt de fleste tilfælde vil ske, er, at du vil få flere konverteringer til den samme pris, du vil få en lavere pris per køb, og du vil få en højere ROAS. Sideløbende med det enormt effektive paid social setup, der fik vi integreret Google Ads som en del af Teaks marketingindsats. På Google der er adfærden meget anderledes end på de sociale medier. På de sociale medier der får vi en masse eksponering, som både giver branding og kendskab, fordi vi er interesseret i også at ramme folk, som ligger i de awareness-stadier, hvor de ikke nødvendigvis er i markedet for Teaks produkter endnu. På Google der bevæger målgruppen sig i de nedre awareness-stadier, hvor de allerede er på udkig efter en løsning på deres problem. Her handler det altså om at være synlig og være til stede, når den varme målgruppe rent faktisk er i markedet og udforsker produkter. Arbejdet med Google Ads det starter langt før vi er inde i annoncekontoen. Noget af det mest essentielle for at få succes med sine Google Ads, det er at berige kvaliteten af dine produktfeeds. Hvis dine produktfeeds de er af dårlig kvalitet og ikke er beriget med den rigtige info, jamen så er det altså virkelig svært at komme nogle vegne med Google Ads.
Vi brugte Data Feed Watch til at berige og optimere kvaliteten af Teagues produktkatalog ved hjælp af AI, hvilket gjorde, at produkterne fik mere fyldestgørende information tilknyttet sig, og mere fyldestgørende information giver Google væsentligt bedre forudsætninger for at placere produkterne foran de relevante mennesker på de relevante søgninger, og det giver bedre performance. Jeg ser en del brands hoppe direkte ud i Google Ads, uden at lave det her forarbejde med deres produktfeeds, hvorefter de så mindsker brugen eller helt fjerner brugen af Google Ads i deres kanalmix, fordi de har undervurderet potentialet i Google Ads, fordi de ikke har arbejdet med det i dybden endnu. En anden ting, som er vigtigt at have med i ens produktfeeds, når man er retailer, det er G10. G10 det er en forkortelse for Global Trade Item Number, som er et unikt nummer, man bruger til at identificere produkter. Som retailer, der forhandler Teague rigtig mange produkter, der allerede bliver annonceret på Google, enten af brandsene bag eller af andre retailers. Ved at oplyse Google om de her G10's på produkterne, jamen så hjælper man altså Google med at identificere og kategorisere produktet, hvilket giver bedre synlighed og bedre performance. Til sidst så hjalp vi også Teague New York med at danne sig et klart overblik over deres markeder på forskellige produkter og de forskellige kategorier, så vi havde mulighed for at optimere annonceringen efter profit. På den måde så undgik vi at bruge en masse penge på at generere en masse omsætning, som ikke nødvendigvis var profitabel. Efterhånden som vi skalerede de forskellige kanaler med stor succes, der stødte vi på en udfordring, som alle succesfulde e-commerce forretninger er nødt til at kigge ind i på et eller andet tidspunkt. Når det er, man når en vis størrelse som annoncør, så kan det være virkelig svært at finde ud af, hvilke tiltag og kanaler, der rent faktisk rykker nålen. Flere kanaler får tilskrevet salg, fordi mange af kunderne er i berøring med flere kanaler, men der er selvfølgelig nogle kanaler, der betyder mere end andre. For Teague New York, der var det her en endnu større udfordring, da mange af Teagues produkter ligger i en prisklasse, hvor købsrejsen typisk er en smule længere end mange andre produkter. Det betyder, at det her problem blot blev endnu større. Derfor implementerede vi Post-Purchase Service fra Sigpole, som kort sagt er et spørgeskema, der kommer op, når kunden har lagt en ordre, hvor man blandt andet kan høre ind til, hvad deres første kontaktkanal er, altså den kanal, hvor kunden første gang blev opmærksom på produktet. Man kan også spørge ind til købsrejsens længde, altså den tid fra kunden ser produktet første gang til ordren bliver lagt. Og man kan også spørge ind til ting som f.eks. Net Promoter Score, altså som er en måling af, hvor villig kunden er til at anbefale virksomheden til andre, og ligesom løbende monitorere tilfredsheden blandt sine kunder. Det er kun fantasien, der sætter grænser for, hvad det er for nogle spørgsmål, man kan stille, men jeg mener, at kontaktkanal og købsrejsens længde nok er to af de mest værdifulde emner, man kan spørge ind til, fordi det kan hjælpe os med at tage nogle bedre marketingbeslutninger. I fase 4, der havde vi bygget en marketingmaskine, som lagde op til at skalere. Derfor så øgede vi altså budgetterne og gik i gang med at skalere. I perioden, der havde vi en ROAS på Meta på 12,6. Teague New Yorks månedlige vækstrate var på 17,6%. Derudover så vækstede vi Teague New Yorks Instagram-følgere med 454%, så de altså i dag sidder på over 50.000 hyperrelevante interior design-interesserede følgere på deres Instagram-profil, hvor de kan annoncere produkter direkte ud til dem, når de launcher nye brands på webshoppen. I rene tal så det sådan her ud. Da vi startede samarbejdet med Teague i andet kvartal 2023, der hjalp vi dem med at omsætte for lige knap 500.000 kroner. Bare et år efter vi havde startet samarbejdet med Teague New York, der omsatte de for 9 millioner kroner online i et kvartal. Den her markante vækst, den gjorde, at Teague de havde mulighed for at åbne deres 750 kvadratmeter store flagship store i Brooklyn i New York, som kunne være med til at skabe fundamentet for endnu mere vækst. På den måde hjalp vi en retailer inden for interior design med at opnå en årlig omsætning på mere end 45 millioner kroner i et af verdens mest konkurrenceprægede markeder. De 3 vigtigste learnings, jeg gerne vil have dig til at tage med her fra i dag, er, at du skal starte med din go-to-market-strategi og kigge overordnet på din forretning før alt andet. Den her case er et glimrende eksempel på, hvor meget det kan betale sig at bruge tid og energi på at investere i research-delen af sin ICP og sin branche, før man går i gang med at eksekvere. Som jeg også har sagt flere gange i dag, så er det, der sker før man åbner annoncekontoen, helt essentielt for at få succes med sin marketing. Den anden learning er, at du skal bruge awareness-stadier til at outperforme konkurrencen. Langt de fleste annoncører, de er hyper optaget af, hvordan de kan realisere et afkast af deres marketingbudget her og nu. Så de overser altså, hvor meget de kan øge deres performance ved rent faktisk at tænke i funnels. Det betyder også, at vi har mulighed for at slå konkurrencen ved at opbygge en funnel, hvor vi tager hensyn til, at det ikke er alle i din målgruppe, der står klar til at købe, så snart de får præsenteret en bottom funnel annonce. Den tredje learning er, at du skal bruge kanalsynergier til at geare de brands tilstedeværelse. Jeg kan ikke lægge nok vægt på, hvor effektiv den her kombination af influencer marketing, Meta og Pinterest er. Og når det er, man bruger influencer marketing i samspil med den betalte annoncering, jamen så giver 1 + 1 altså bare 3. Det var alt, jeg havde for i dag. Tusind tak for din tid. Hvis du selv sidder i en e-commerce forretning, hvor du føler, at der er potentiale til at få mere ud af jeres annoncebudgetter, og du godt kunne tænke dig at få et bureau specialiseret i e-commerce til at tage et kig på jeres case, så er du mere end velkommen til at udfylde formularen på vores hjemmeside, eller række ud til mig eller min co-founder Silas direkte, så tager vi et kig på det. Vi ser frem til at høre fra jer.